Grønland med grønlandsk handelseskimotorski. Jeg tog oprindeligt til Grønland for at studere insekter. Jeg er på indeværende tidspunkt i stand til at tale deres sprog. Det er dog meget svagt, det de siger. Husk, de er ikke så store. Det er dog også meget betegnende, at det mest almindelige ord blandt insekter på Grønland er hvad? Min interesse startede allerede i skolen. Jeg gik på Sneknotskole. Vores rektor havde iskias. Ja, det har han selv fortalt. På Grønland, der er der sælskin den udstrakte dag. Om sommeren altså. Om vinteren, så er det mørk nat. Hele dagen. Og inden solen går ned, så kan man høre eskimoerne gå rundt og synge. Oh, I hate to see the evening sun go down. Dernæst går de ind i deres små snehytter og tænder ild i kamikken. Der skal en ordentlig koldbrand til. Sætter Per Frost sat til dybfryseren og spiller Baby It's Cold Outside. Og I only have ice for you. Så tager eskimoerne sig et lille slag isterninger. Mens de pimper den i kølervæske. De tuler det ikke så godt. Men de vil godt håbe. Og når de... Og når de så er kommet rigtig stød op ved Strømfjorden, så hører man pludselig noget, der siger mæh. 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 Det er isen, der bræver. Der, hvor længdekravene støder sammen med brækravene. Læg efter, siger det så. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Det er tidevandet, som kommer. Apropos med og ged. Så var det mig, der havde en sæl, der hed Selma. Den havde sæluidlåfer. Det var en mægtig, mægtig, mægtig økonomisk sæl. Den satte alle sine penge ind på en spækkonto. I Dokkerbanken. Det er der, hajerne hæver deres findeløn. Så en dag kommer der en rødspætte hen til Selma og siger, du kunne vel ikke låne mig et par småskæl, for jeg er helt flad. Nej, siger Selma, det må du gå til en eller anden torsk med. Nå hvad, den rejste senere et større beløb hos en kuffertfisk. Kom farvel!